Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen tilbage til endnu en video på min kanal. I dag skal vi altså kigge på de her Nordic Cup her, som der faktisk kun er sådan 22 timer tilbage til det udløb. Det udløber faktisk i dag. Altså videoen blev optaget søndag, men det blev uploadet mandag. Det var faktisk meningen, at jeg gerne ville have haft den ude søndag. Basically, kort fortalt, jeg har været til Netparty Herning, NBH her i weekenden sammen med alle dem I kender, JK, Opinji, FIFA.dk og ikke mindst The Glory Boys. Det var super, super hyggeligt at være der osv. Og der var nogen, der kom og hilse på os osv. Det er super fedt til alle jer. Hvis der var nogen, der hilser på mig, super fedt I kommer over. Det skal I endelig gøre en anden gang, hvis det er. I ser mig i hvert fald. Men ja, der har jeg været. Det vil sige, jeg har ikke haft mulighed for at optage nogle kampe før i dag, søndag, hvor jeg er kommet hjem. Og så var jeg sådan lidt, okay, måske kan jeg lige nå at optage den, og så lige nå at redigere, lige nå at uploade. Og det kunne jeg også godt. Hvis det ikke var fordi min computer skulle downloade en opdatering. Så min computer sad sådan lige en halv times, en times tid og downloadede en opdatering. Og så var det sådan lidt okay. Så var det sådan, altså så kunne jeg godt få den ud i går. Men så kom den ud sådan klokken 10 om aftenen eller sådan noget. Så var det bare sådan, altså lige meget. Så uploader den bare i dag. Så det er derfor den kommer så sent. Men ja, det går jo nok. I kan leve med det i hvert fald. Vi kan se, vi har et nyt sæt nøglekampe som altid her. EA har udgivet. Det er ikke lige de fedeste kampe virkelig, ikke engang de fedeste præmier, man får. Den her Jumbo guldpakke er fin, og premium Jumbo guldpakke er det faktisk, ja, den er fin. Sølvspilpakke er ikke noget specielt, en allespilpakke er også rigtig, rigtig dårlig. En premium guldpakke er sådan okay, og så får vi også 1000 mønter og en premium guld spillerpakke for klanten. Så det er sådan okay, men det kunne godt være lidt bedre. I hvert fald, jeg tænker ikke, der er så meget tid at spille den. De har faktisk ikke været noget problem at lave nogen som helst af dem her. Jeg tror faktisk, jeg har næsten alle spillerne i klubben, så skal vi egentlig bare komme direkte i gang. Vi ligger ud med Villarreal vs. Valencia her. Vi kan se, at vi skal bare bruge minimum 3 sendspillere, 79 vurdering, selvfølgelig 90 holderen. Alle 11 spillere skal være fra La Liga, og så skal der bare være en fra Villarreal og en fra Valencia. Det er super, super, super nemt. Det kan vi, altså, vi kan jo næsten bare tage den hele vejen, som vi gør her. La Liga, så der finder vi en målmand. Bare lige sørge for, at den ene af dem fra Villarreal. Det er f.eks. ham her fra Villarreal. Vi har også en fra Valencia, Diego Alves derovre. Vi kan tage ham her og bare Barbosa på mål, så har vi allerede Villarreal-spilleren. Hvem tager vi her? Vi tager Boveda. Så gerne, jeg tror det var 79, den skal være vurdering. Så hvis jeg gerne er sådan bare lige en lille bitte smule højt-rated spiller. Lad os for eksempel tage jeg ved ikke, jeg bruger faktisk, jeg spiller på mit hold. Så tager vi Lorente her. Jeg skal også huske at have nogle rares i hvert fald. Så vi kunne faktisk godt tage, lad os så tage Abdenour her så. Så gør vi det sådan. Så har vi skal jeg lige se her. Så har vi i hvert fald en rare spiller nu. Vi har spillerne fra både Valencia og Villarreal. Her på CM kan vi bare tage, der kunne faktisk gøre det sådan her, så slipper jeg for at bruge Abdenour, fordi jeg har ham på mit hold allerede. Sætter vi Pareto ind der i stedet for, sætter bare Nacho ned på venstre centerback. Og på den anden højre center midt, der har vi, der kan vi tage ham her for eksempel, så har vi allerede alle de sjældne spillere, vi skal bruge. Sådan set bare have en ganske normal offensiv midt, der, okay, der har vi så Ganso, så kan vi jo faktisk tage den ene her ud og sætte en lidt dårligere spiller ind. Der kan vi sætte Martin ind her for eksempel. Eller ham er Gabriel her. Han er intet pace, så han er mega skrald. Og højre kant har vi Rodrigo. Så går nok endnu en venlig spiller, men altså okay. Fred hvad med det. Moreno på angriber, og på venstre ving har vi Munir ind. Så den er ikke klaret. Der mangler lige... Nå, jeg troede, jeg havde 3 sjældne spillere. Nå, okay, det er mig, der er forkert på den så. Nå, men fint nok, så skal vi bare have sørg for at have en højere rated spiller, så lad os bare tage en angriber så. Så passer den højere rated angriber ind. Lad os tage Ruben Castro. Og så er vi færdige. Done. Sådan var det. Videre til næste. Der har vi altså Tigers, eller hvordan man lige udtaler det, versus America. Igen, jeg udtaler det bare på en ganske normal måde. Det kommer jeg i hvert fald til. Vi kan se, at vi skal bare have bare en spiller fra en af de to klubber. Det er lige meget, hvilken en det er. 11 spillere fra den mexicanske liga. Minimum 7 klubber, 85 holderen. Intet problem. Vi starter lige hurtigt med at kigge. Hvad har vi fra? Fra Liga MX har vi nogen fra America. Der har vi allerede nogen her. Skulle der være rating på? Der skal faktisk ikke være rating på, så vi faktisk bare smide vores... Vi skal ikke engang smide gode spillere ind. Lad os bare smide Peralta ind. Har vi nogen, vi kan bruge fra Tigers? Det har vi også. Her har vi, at vi kan smide ind. Jeg tror faktisk bare, vi bruger ham. Og så skal vi sådan set bare have udfyldt resten af pladserne. Og bum, således er vi done. Jeg havde faktisk en del sølvspillere i min klub, fandt jeg ud af, men jeg har faktisk undgået sådan egentlig at bruge dem, og mest af alt bruge guldspillere, fordi til den der Liga MX Squad Building Challenge, som der er ude lige nu, så er der mange af sølvspillerne, der spiller for de der mindre klubber, som faktisk går for meget. Så jeg har sådan, at jeg vil ikke komme til at bruge dem alle sammen, fordi hvis jeg selv skulle lave
den der Liga MX Squadbuilding Challenge i dag, så er det fint, at jeg kan spare en masse coins ved ikke at skulle ud og købe de der dyre sølvspillere hele tiden. Så jeg bare brugte det her guldspillere i stedet for, at der går sådan 300 coins per stykke, så det kan vi lige så godt. Tiggers her, Tiggers, hvordan man udtaler det, versus America, altså Don, vi er halvvejs nu her, og vi hopper videre til endnu en klub, jeg ikke kan udtale navn på, Guimarães, jeg ved det ikke helt, versus Braga, i hvert fald 11 præcis Portugal-spillere, 8 guldspillere minimum, 85 holderen, ikke nogen rating på overhovedet, bare en spiller fra den der ene klub, eller fra Braga. Så igen, vi kigger lige, hvad vi har for Liga Nos, hvad har vi, der har vi Braga, der har vi ham her. Så vi skal bare sådan set sørge for, som sagt, at alle spillerne er fra Portugal, og bare minimum 8 af dem er guldspillere, så vi vil ikke engang kigge fra, fra den portugisiske liga. De kan sådan set bare være fra Portugal, hvilket faktisk gør det lidt nemmere. Så det, igen, det ordner vi lige hurtigt. Og således er vi altså endnu en gang done. Igen, jeg har endda bare brugt spillere ude i position. Vi har en målmand oppe i angriber, og vi har en højre midt nede på CDM. Så altså, igen, super, super, super easy. 11 Portugal-spillere er altså en masse guldspillere. Vi har mere end rigelig kemi. Igen, vi er done. Premium guld spillerpakke, tror jeg det var. Nej, vi får en premium guldpakke for den der. Okay, fint. Vi har den sidste her, Egypten versus Ghana, som faktisk måske den ser indviklet ud, når man kigger på den. Men det er den ikke rigtigt, fordi man har sådan et max 3 for samme liga, men så igen, det er jo ikke svært, for det skal kun være 80 holder, så det er jo ikke fordi du skal sidde og lave et eller andet. Sidder og regner et eller andet sygt regnestykke ud eller sådan noget. Igen, du kan bare starte med at kigge, hvad har vi fra Ghana? Der har vi i hvert fald en masse spillere ved. Der har vi for eksempel ham her, Duncan Guafin, også fra en god liga. Har vi nogen fra Egypten? Der har vi, lad os tjekke. Der har vi de her to også, og El Mohammadi er også fra en god liga. Så der er i hvert fald to spillere, vi kan bruge der. Så lad os nu tage ham, for jeg tror faktisk, jeg har flest spillere fra Premier League, eller har jeg det? Ej, lad os tage Duncan inden. Så kunne man for eksempel, som sagt, hvis der bare skal være tre fra samme liga max, så kunne man for eksempel tage Serie A ved de her tre her, og så en anden liga ved de her tre her, og så en anden liga ved de her tre her, og så bare fyre to random spillere på højre og venstre bakke, sådan noget for eksempel, fordi det vil give fuldkommen ligegyldigt hvad. Så ja, lad os egentlig bare få gjort dem det samme. Og igen, så kigger vi her. Jeg vil først og fremmest lige hurtigt anbefale, at hvis I gør det her, så skal I nok sørge for, at spillerne sådan rent faktisk er fuldkommen, fordi I kan se, at jeg har to centerbacks her, der ikke er på fuld kemi, på grund af, at de får grønne link til hinanden, og det samme med mine to centermids her også, og mine angriber heroppe også. Så det er sådan lidt, hvis I selvfølgelig selv skulle ud og lave den, og måske ikke har loyalty bonus på alle jeres spillere, så vil jeg i hvert fald anbefale, at I sørger for, at de har grønne links. Men igen, vi kan se her, vi mangler sådan set bare to spillere, en venstreback og en højreback, og det eneste must er bare, at de er sjældne. Så der kigger vi hurtigt i klubben, hvad har vi sjældent? Vi har ham her, Nabakin, kommer aldrig nogensinde til at bruge ham. Lad os kigge op på højrebacken. Hvad har vi der? Der har vi Nyom, for eksempel. Nej, han kan jeg faktisk ikke bruge, fordi... Eller, vent. Nej, vi har ikke nogen fra Premier League. Jeg tror, vi har nogen fra Premier League. Glem det. Vi kan se, vi er altså done. Og det var noget af de nemmeste nøgler, jeg nogensinde har lavet. Jeg tror faktisk, det er en af de første gange nogensinde, at jeg laver den, uden at skulle ud og købe spillere til. Så det er fint nok. Vi får 1000 mønter og en premium guldspillerpakke. Så ja, lad os egentlig bare hoppe direkte til pakkerne. Så vi tager dem altså bare, som de er her. Først og fremmest alle spillerpakken. Rigtig, rigtig, rigtig skidt pakke. Man får aldrig noget godt i den her. Vi får selvfølgelig en rare. Og du er ikke engang sikret, at det er en guldspiller. At din guldspiller er den rare spiller, du får. Det er i stedet for ham her, fra den russiske liga. Jeg ved ikke, dem, som der måske kan gå for noget på grund af squadbuilding challenge, kan godt lige sætte på transferlisten. Men der er en her. Og det var det. Adrian, fordi han er fra Porto. Men okay, igen, går jeg ikke for noget som helst. Giv mig bare resten af spillerne i klubben. Hopper videre til næste pakke her. Premium guldpakke, en 7,5k pakke, ganske standard pakke. Lad os se, om vi får en rare spiller. Vi får en rare spiller faktisk, det er fint i hvert fald. Vi får Gilles Bougui, ligner den. Frans defensive midtbanen fra Wolfsburg, rigtig, rigtig fint. Nakatomo, Hübner, ikke noget specielt over det heller. Vi gemmer det bare i klubben. Og shit, det er et fedt kit, de har her. Nå, anyways, det skarter de sidste få kort her. Hopper videre til premium guldpakke, som så vidt jeg husker er en 15k pakke. Vi får to rare spillere i den. Og det er nogen, der går for noget. Vi får Rafinha her. Det er fint, men går ikke rigtig for noget. Vi får De Jong. Går ham her for noget? Han er fra... Nej, dem gemmer jeg faktisk bare. Dem her World Squad Building Challenge. Så det gemmer jeg faktisk klar. Bare, hvis jeg ikke
har klaret squat bench challengen i forvejen. Fik vi ikke en rare spiller til? Jo, vi får ham her. Okay, godt, så det er så den anden rare spiller, vi får. Han kan så ikke rigtig bruges til noget, skal det så siges. Har to pakke igen her. En premium guldspillerpakke, en 25k-pack, så vidt jeg husker. Får ikke nogen walkout. Ikke noget stof, det er rigtig, rigtig skidt det her, faktisk. Vi får Ruben Castro, som faktisk ikke engang er duplicate, fordi jeg brugte ham i, ja, skubbelintensen før. Okay, fint nok. Rigtig, rigtig, rigtig skuffende pakker dem her. Får ikke noget som helst overhovedet, vi kan bruge. Vi kviksælger bare de tre sidste spillere. Har en sølv spillerpakke til sidst. Og der kan vi måske være heldige at få nogen, fordi der er tit, hvor jeg har fået for eksempel en Toulouse-spiller eller sådan noget, og så går de for meget på grund af Toulouse squat building challengen, så vi kan være heldige, men jeg tror ikke, vi skal regne med det. Vi får en fra Liga Nossa, han kan måske bruges. Vi har en her fra Æresdivisa, lad os egentlig bare lige tjekke deres priser med det samme. Går ham her for noget? Han går for noget, det gør han i hvert fald. 950 ser ud til at være, 800 ser ud til at være den billigste buy now. Okay, fint nok. Slet ikke så skidt igen. Får en her fra Æresdivisionen også. Går han for noget? Igen, måske. Måske sender ham til transferlisten også. Har vi en til her? Vi har en til her også. Der måske også går for noget. De er faktisk fra samme klub begge to. Næsten lige før jeg skulle gemme den. Ja, jeg burde egentlig faktisk bare gemme dem alle sammen i klubben. Fordi der er større chance for, at jeg selv kommer til at lave squat building challengen. End at jeg sælger dem for 500 coins eller sådan noget. Så jeg har altså egentlig bare discard det. Og det var sådan set de pakker. Og wow. Det var virkelig, virkelig, virkelig skrald. Men anyways, så er der altså ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi er ligesom alle sammen ikke nogen specielt gode pakker, overhovedet faktisk rigtig, rigtig, rigtig skuffende pakker, sådan virkelig skuffende pakker, men okay, det er fair nok, vi fik dem lavet, og jeg håber selvfølgelig som altid, at I er nyt at se videoen. Hvis I har, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den også. Hvis I er nye på kanalen, så vil jeg også sætte utrolig stor pris på, hvis I klikkede på subscribe-knappen. Og endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi er ligesom alle sammen, og vi ses!